Du skal åbne appen Office Lens. I appen tager du et billede af en tekst. Du rammer herefter det stykke tekst ind, som du skal bruge. Når du har rammet teksten ind, så trykker du på udført nede i højre hjørne. Herefter tryk udført igen. Du kan vælge at få læst teksten op, du kan også vælge at konvertere teksten til et Word-dokument. Dette Word-dokument kan du redigere i som normalt. Hvis du trykker på kryds oppe i øverste hjørne, så sletter du billedet og kan tage et nyt.